fodbold, Jonas. Hallo. Så er vi fandme tilbage. Nå nej, og det her det er jo ikke tilbage. Nej, Niklas, det er da noget nyt pis. Som vi nok ikke lige filmer fra starten af, kan I nok regne ud. Ja, vi filmer lige for at vise, hvad det er meget lækkert svin, det for det meste laver her i vores ferie. Vi spiller fucking OP prisen. Ja, mand, og prøv at se, hvor syge vi er, mand. Vi står der her og dræbte fjender. En! en med hovedet. Ja, vi har dræbt faktisk mange andre. Hvis nogen af jer kender den her danske prison, vil vide, hvad er det højeste, man kan enchant med, og sådan noget, man prøver at se deres vejr. Det kan man ikke enchant. Ikke enchantet, fået du. Løb ind som en kæmpe kylling, to masse loot frem mod, der står lootet og skrædder. Og så har vi fået et andet svær, som også er rigtig godt, som ligger som han og sig. Ja, vi var på rigtig samme base. Se, så sælger vi også saplings og cooked beef, så jeg tænker, hvad er det, cooked beef, man? Hvorfor kan han få det fra? Jeg sad i jail, fordi de troede, jeg hackede eller lige ved, mens jeg pvp'ede, og så sagde, hey, jeg er sulten, så kommer man og kaste 16 bøffer til mig, og yes. Altså, jeg ved ikke helt rigtigt, hvorfor han skulle bare have gulerødder, men okay, det var da fint nok. Så har vi noget lapis, halvdelen af det er mit, halvdelen af det er Niklas, vil jeg give den, jeg troede, der var en chest, hun har vidst det. Så har vi nogle pickaxes, to sådan nogle pickaxes der, vi står og sælger for 50 millioner. Tror jeg. Det er neutralt, ja. Det er faktisk her retten, man normalt sælger lort for. En water bucket for 1,5 million, hvilket faktisk er rimelig billigt for mig, hvis vi købte vores for 4. Ja. Potion of Strength 2 til 10 millioner. Pisse billigt. Så hvis I ikke eksempler er ligesom mig og Niklas, bare har været heldige at få sådan nogle syge svær og sådan en syg damo, skal jeg bare lige gå hen til filbotten her, og så bare sådan, what the fuck, oh, strength 2, og så bliver jeg bare lige så OP, som hvis jeg havde OP så der. Så I skal bare højreklik på det her skilt her, og så får I den. Bare højreklik, og så køber man sgu det over dig. Skal vi prøve at demonstrere det, ikke? Du demonstrerer bare. Se, jeg højreklikker. Bum, så står du lige ned til 18. Står lige ned til 18, hov, Niklas, når du skulle købe den på en af dine potions. Nu har jeg fået millionerne, og så derfor skrider jeg fra Niklas. Nej, derfor pærer du mig dem lige igen. Det gør vi så ikke til jer. Nej. Der kan I godt glemme fast. Ja, jo, hvis I giver posen tilbage, altså. Ja, men altså, hvis vi giver den fuld lavet tilbage af det hele, så får I den fandme bare. Men så kan jeg lige få lov til at komme herhen. Her er noget, det var noget af alt damme, mens jeg fik sværet. Alt muligt pis. Og så ved Oliver, han er ikke så god til redstone, så. Det her, det jeg har lavet, det er så fucking genialt. Det er så sindssygt. Flyt dig, Niklas, flyt dig. Prøv at se. Og så er der bare chest. Og så er det bare sådan her, når det ikke er sådan, gider flytte sig. Jeg har ikke lavet mit kistrum endnu. Og så er det bare her, når man går op. Det er så genialt. Fordi skal vi ikke lige vise dem også noget af det fede der, vi har lootet fra folk? Jo, vi har masser. Nå, det der, det har vist den. Vi skal ind til dig. Ja. Vi skal ind til dig og vise noget af det der, når der er folk lige sådan, hey, vi holder drop party. Lad os se, hvad jeg har fået. Tom. Ja, der var noget. Eller der er ikke rigtig noget her, det var sådan, siger man, der er sådan noget pis. Her, der er der, nether quart. Og bridge, nether ward, og birch saplings. Og igen mere lapis. Så har vi noget det der er også saplings, som vi har plantet, som vi tager endnu mere ward. Hold kæft, mand. Og det er Natasha, ikke ved, at vi planter min i en base. Ja, den er den planter, vi ikke kan komme ind og se Natasha, hun bor lige ved siden af. Nej, jeg elsker hende, hvis jeg ved. Så har vi sådan nogle fishing walls, som ikke sådan har fået et drop. Og så har vi herinde, så har vi prøvendt, vi har fået et drop herinde. Lort. Ikke i den her i hvert fald. Så i den her, der har vi heller ikke en skid, Nick, som har det mest i sin ender chest. Ja, så derfor vil Nick lige tage noget af det frem. Hvis jeg tager noget af mit frem. I kan også allerede se, hvad det er, jeg tager frem, fordi så der her. Dem har vi faktisk lavet selv, de der potatoes, eller det var nogle Natasha, jeg stjælte dem. Måske nu tage dem, hvis du er her. Altså, ser det. Oh no. Eller Niklas, skal du ikke prøve at lægge dit ind i testen, så kan jeg tage det. Og så kan jeg vise dem det. Samme tomme test. Ja, nej, det var ikke det. Der, ja. Jeg tager bare det hele bare. Prøv at skønne. Jeg mener, jeg havde mere. Ja, mere. Protected, Enchanted. Chestplate. Prøv at se, at den blaze rod. Det er derfor, vi kan lave de der potions der, det er, fordi vi har simpelthen alle de her ressourcer her. A drop party simpelthen. Prøv at se, alle de her saplings, alle de her oak saplings, alt her. Det er sådan, man overhovedet ikke normalt kan få, det er bare sådan en drop party. Halvdelen af de her Eye Offenders, eller jeg fik 3 Eye Offenders, fordi jeg bare var syg home run maker, fordi han kastede dem, så skulle man overgribe dem, så greb jeg de fleste af dem.
Så fik jeg de her mushrooms, så har jeg fået glowstone. Halvdelen af det her, noget af det her, det er mit. Men Nikas han har fandme fået fat i meget. Han har fat i alt chainen. Og så enchanting tablet, alle saplingsene, pilene, som jeg tænker på holde nu. Nej, og lige det, de skal sælges. Fordi jeg har en woo. Penge værd, prøv at tænke flint, de gør, det kan du heller ikke få. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan det faktisk ikke, nej. Og enderstone. Jeg har faktisk også noget klæen hos mange. Og enderstone, ja, det er helt vildt sjældent. Det don't get it. Vi var så heldige, vi fik tre. Og hvis jeg har nogle æg derude, 1 billion værd. No piss. Ja, æg er syg. Jeg skal bare sådan lige kaste ned i jorden, så er I fucked. 1 billion hver kan I sælge et æg for. Men I kan se, jeg beholder altså lige nogle af de her blazers her, da du har så mange. Ja. Så kan du lige få din hjelm og... Ja. Så jeg gider ikke nogen af de her ting, og vi har fandme haft så meget. Vi har virkelig haft det sjovt med at tage til drop parties. Vi lige nu er klokken 11 om 12, 11, halv 12 eller sådan noget. Det kan jeg også se fra månen der, så det ikke har noget med det at gøre. Men... Men altså, det og boon, den har jeg også fået, fordi man kan ikke få strength. Nej. Så det er også en, jeg har fået, og den var sådan helt fuld, det var sådan... Og det skal jeg bare enchante, så skal jeg lige bruge en enkelt spil, skal jeg skyde med den. Jeg tænker næsten, om vi skulle vise der, hvor vi har fået mest blot høje ting. Vi kan skrive der, hvor vi har været. Mener du Yb, eller hvad? Ja, jeg mener Y. Jeg var hos Y-mesteren, jeg har ham skrevet ned herovre. Slash warp, fordi han selv er også sygt... Nej, slash PH. Nej, for fanden. Han sælger også syge ting, det er også det, jeg har fået mit glas fra, hvilket er sindssygt dyrt, det er derfor... Men hvis sådan ikke har kostet så dyrt i går, så kunne jeg faktisk have stålet potionsene for meget mindre. Men det er på grund af det, at få dem sendt af dernede, og de kom ned. Ja. Sandt, det er også sygt dyrt jo, altså, det er jo klart. Ja, det er også... Det er vildt sjældent, du kan se det der, se det der. Dengang han sælger det, det er Cough Max. Men det er fucking dyrt. Prøv at se cookies, det er også bare sådan... Wow. Cookies, det er bare noget, man normalt laver for sjov, og så er det bare her, der er det bare sådan 100 millioner for en cookie. Og så prøv at se den her Blazewood der. Prøv at se, hvor dyrt det er, mand. Og vi har fået så meget af det for drops. Nikkes, han har fået alt sammen for drop. Jeg har købt 6 stykker sand, vil sige, vi har potions. Og enchanting tablet, det fik Nikkes jo også. Så jeg kan få en idé om, hvor dyrt alt det her lort, det egentlig er, vi har fået. Hard clay, det fik jeg faktisk i en mine, der fik jeg normalt clay. Så prøv lige at forestille dig hard clay, det var lige at koge det, vil jeg sige, Niklas i hvert fald. Ja, det er bare clay blocks. Er det clay blocks? Ja, det er clay blocks. Nå, okay, ja, det er stadigvæk nemt nok at lave, jo. Ja. Men prøv at forestille dig, og jeg har 12 stykker clay eller sådan noget, fordi jeg har fundet sådan 3-4-5 stykker. Det er bare sådan helt, what? Du har 3 af de der clay blocks der? Ja, fordi jeg fik det i en mine, jeg fandt det bare sådan mini, og clay. Jeg spurgte, om det var mange penge, der skrev bare, yes. Så skrev de, ja, filbotten. Det var sådan, yes. Sammen med vores swingpotion, hvis vi i starten solgte dem faktisk for 30 millioner, fordi Blazewood og alt det der, det er fucking dyrt jo. Men fordi vi kun skal købe sandressourcen, så derfor kan vi sælge vores swingpotion så sygt billigt. Hvilke måneder jeg bare tænker, det er fucking dyrt. Nej, det er fucking billigt. For det forstærker din slag med, I ikke så det, 235% eller sådan noget. Og de siger bare, at det er så billigt, altså prøv at tænke en Blazerod, altså det er jo kun 15 millioner. 15 millioner, ja, for Blazerod. Og jeg har ikke indtil videre ikke set nogen i lang tid, som sælger Glowstone. Så altså... Det ser altså ret vildt ud, det der. Nemlig. Og så kan jeg se glasset, det har jeg betalt dyre domme for. Jeg havde 100 millioner, nu er jeg nede på 59. Så vil jeg ikke nok gå ud og se, om I godt kan købe nogle af de her, hvad hedder det? Potions, så jeg kan få nogle af mine penge igen. Ej, vi må ikke, vi gør det også, fordi vi godt kan lide det jo. Vi kan godt lide at gamble lidt. Vi er først lige begyndt på vores shop nu, ikke? Ja. Og det gider jeg ikke gøre mere. Det skal lukke op? Nej, jeg går bare hen til mig. Jeg går lige hen til YP igen. Se her, der er mange flere, der har hovedet op. Men grunden, vi kunne have, der var flere hoveder op, men han blev ikke kigget på et tidspunkt, ikke? Og vi så faktisk har kæmpet mod en på et tidspunkt. Han blev kigget hele tiden. Han blev ikke stået sådan, ej, jeg blev kigget, og så sad jeg og tænkte, ja, det er for sjov. Så det i går, der sad jeg bare sådan, der blev jeg kigget, så jeg tænkte, okay, han var faktisk legit. Og så blev jeg sat i jail i 24 timer, bare sådan, ja, du er PvP-livet. Nej, jeg blev kigget på, når de troede, jeg fucking flyhacker, mens jeg blev slået. Og prøv at se ham i år, han blæser så meget, han har fucking mange enchantment til. Ja, jamen der er også alt der blæser som alle de der 50.000 hoveder. Der var en, der så sådan, hey, jeg sælger hoveder, og så gik jeg over og kiggede, så var det svært ikke de der mit hoved. Ingen som rigtig gerne have sit eget hoved op at hænge. Men ikke har noget at sige, at Nikke som vil faktisk rigtig gerne have sit eget hoved op at hænge.
Det er fordi, at... Prøv at tænke, hvor mange penge vi kan sælge mit hoved for, Oli. Nul. Vi kan sgu da blive milliardærer. Nul og niks, du. Alle de hoveder her, mand. Hvorfor render jeg rundt med mit juleaftensvær? Det var sgu da helt vildt dumt. En smule. Jeg render rundt med min super pickaxe lige nu, men det er bare fordi, vi går rundt og kigger. Jeg kan ikke se de der mit hoved her, mand. Jeg har heller ikke været så sindssygt meget pp. Der er én person, som har cirka 30 af Niklas' hoveder eller sådan noget, mand. Er der? Nej, ja, kan du ikke huske ham der, som blev med at smadre, der måtte fik sådan 3-4-5 hoveder af dig eller sådan noget? Nå, jo, det var ham der, der blev ved med pvp lige. Ja. Jeg tror altså ikke, du var fra her hele tiden. Jeg tror altså, det var helt pvp lige. Nå, pis. Nå, nej, ikke nok med ham. Kan du godt huske ham der, hvor vi blev ved med at hoppe ned til dem, for at få fat i de der lederarmor? Nå, jo, det vi fik faktisk fat i ret meget. Ja, det kan jeg lige til ham. Plot me. Home, og hvis I vil hjem til mig, så er det bare at skrive slash p, eller andet Niklas, eller andet tage, ph, og så vores navn, hvilket så mig er Filbert. Bum, og så er hjemme hos mig. Den her, den bliver så slettet, så jeg ikke kan hoppe over og kigge. Ikke fordi det gør noget, men bare lige... Så en reminder, så ikke bare lige pludselig bare lige kan hoppe ind, så... Men hvor er den nu, har jeg mit leder? Jeg har det nede i min smukke, smukke, smukke chest room hernede. I kan faktisk også godt gå hen og kigge, så der bare kommer de, altså hvis jeg kan hoppe over muren selvfølgelig. Så de kan bare hoppe og trykke på pressure plates og alt sådan noget. Prøv at se her, der, det er fandme smukt. Og her har jeg sådan nogle... Her den her var faktisk fyldt på et tidspunkt, jeg ved ikke hvor fuck alle den her ting er blevet bag. Hvorfor den en? Min chest her fuld af gear ting, jeg havde hele første række fyldt mig bare sådan to. Her der var engang tre stæks guldrød, nu er der en. Her der var der sådan en hel chest næst, eller to, de to streger her fuld af lyst, og nu er der kun en. Den her, den er altså ikke blevet taget noget af, så jeg har lidt lapis, kan jeg sige. Jeg elsker at tage de der over, alle de der ting, der Oliver han hader. Så har jeg tre warder. Oliver, må tage dem? Nå, ja, ja, Niklas, han kan godt lide at tage mine ords og lave dem til penge. Altså... og det kan Oliver ikke lade. Nej, men jeg gider ikke skulle tage at lave dem til blogs, det er simpelthen ikke nok penge til mig. Men tjener cirka en halv million på det max. Nej, ingen. Altså i forhold til, hvis man, fordi at man skal bruge 64, 64, 64, jo. Og hvad så? Ja, det, nej. Vi ses der. Nej, du har også crafting gym. Og så har vi noget træ herovre, hvor vi faktisk vi planlagde. Jeg havde en farm, og så blev den så trampet ihjel. Og du har pisket den? Ja, men nu har jeg har planlagt at lave en træfarm herovre i stedet for. Og så går jeg og stjæle nogle af Niklas' saplings. Ja. Havde du ikke smidt nogle gulerødder ind i min chest? Jo, så ædte jeg dem igen. For helvede, så må jeg æde Natasha begge de potatoes. Jeg mener mine begge de potatoes. Apropos så... Natasha, vi har gået over hos Natasha at kigge. Nej, det er fordi vi ikke gider. For grimt. Ja, Natashas hus, det var røvgrimt, altså. Var det ikke engang for sjov? Noget af det var sgu også vores skyld. Det er der, man faktisk selv lavede, og det der Niklas lavede. Lad os lige gå og kigge på det. Så prøv at se her, man. Bare sådan, hold kæft, det er lidt sugar game. Boom! Og så lige tilbage. Sådan der. Og så sidder de bare fast der. Det gør I ikke over ved mig. Det er fordi Natasha, hun var sådan en kloven og siger... Nej, der var en, der sad fast. Der var en der. Okay. Natasha, hun var sådan en kloven og siger, at hun gerne vil have den mindre end min. Så selvfølgelig, der skal jeg sidde og sådan... Ja, okay, jeg strækker den lige, og så gør jeg lige sådan der, sådan der, sådan der. Sådan, nu virker den lidt. Ej, altså, jeg synes, den er fint nok. Prøv at se, hvor meget hun egentlig har. Jeg har haft, hun havde faktisk 64 med dem stadig, ja. Som I kan høre, så er vi syde ved Natasha. Men det er fordi hun aldrig spiller, så stjæler hun for en ting. Jeg kan godt lige vil sige, at jeg aldrig spiller, hun var faktisk endda spille i går. men så har vi lavet det her på en syv grund også, det er noget 3. Hun er sikkert med at brænde dernede, hvis hun ved det, at når hun kommer ind, og vi ikke er her. Og hun har lavet nogle golden carrots, ikke fordi de rigtig gør noget. Det er potions, hver. Ja, de kan lave net vision, hvilket er... lige meget. Sygt ubrugelig. Jep. Så har hun nogle guldæbler sådan lidt. Men det er stort set hvad vi har indtil videre. Men vi havde faktisk et sygt stort flot plot sammen. Men ja. som nogen af os der måske har spillet det her før ved, så er plotten er blevet slettet. Så vores allesammens plot vi havde sammen, det er lidt. Jep. Og hvis nogen af os ikke ved det, så ved det så nu, at nogen af plotten er blevet slettet. Hey, se der er Niklas' frem. Her kan man gøre det samme. Klik, klik. Og så sidder det helt fast. Seriøst, så er mine fast? Ja. Hvordan fanden kan de det? Vi gjorde det så lidt hurtigt måske, men jeg tror ikke, det gør nogen forskel. Jo, du må helst ikke gøre det hurtigt. Jeg gør det hurtigt. Altså, hvis vi nu gør sådan her, ikke? Gør sådan her.
prøv at se her. Eller jo, du skal faktisk gøre det hurtigt. Skal gøre det hurtigt? Nej, du må ikke gøre det nu, fordi du kan fandme ikke finde ud af det. Du kan ikke finde ud af mine, okay? Okay, du klar? Nej, jeg lige bare gå væk. Se, du skal... Nej, det er ikke nok. Det er det sgu, de er faldet. Det er bare nogen, der tænker, at de var fast. Det er ikke derfor. Fuck, hvor du mange mere. Giv mig nogle af dem. Top, top, top. Som I kan høre, der også stjæler Olli bare min ting. Du har fucking 6 stacks, mand. Jeg har lige taget 3 af dem, men det er stadig væk. Det er fordi man skal klæde et par gange, fordi så skubber de til de der er ved at falde ned. Og vi sælger faktisk en sugarcane for 1 million, hvilket lige øjeblikket måske er meget dyrt. I forhold til, at vi har så sygt meget, ikke Niklas? Hvad? Måske skal vi tage selv en halv stack for 2,5 millioner eller sådan noget. Vi burde i hvert fald sætte prisen lidt nede. Altså, det kunne vi i hvert fald tillade os lige øjeblikket. Men her der er også vores brewstame, så kan vi tage den. Hvor vi brewer alle vores fucking dyre pis, og folk ikke gider at købe. Hvilket er dejligt. Det er ikke engang dyrt. Hvis I søger billig potion, så kom ind og så køb det. Ja, nej, på den måde, man, jeg mener, man er dyr at lave i forhold til, at folk ikke gider at købe lortet. Nå ja. Så hvis I søger billig potion, så kom ind og købe os. Mange ikke, hvis vi gik ind om... Vi kunne desværre ikke wrecked ham så godt, fordi han havde noget sygt svært. Men det var der, hvor vi fik Niklas' svært, som skadede 14,5 eller sådan noget. Havde du ikke looting på? Var det ikke derfor? På den måde? Nej, jeg havde sgu ikke noget looting på nu. Jamen, hvordan fanden fik vi det ud af ham? Sværet? Vi dræbte en af dem. Nå, var det ham, der havde det? Ja, vi dræbte ham den ene. Nå, var det ham, der havde det? Jeg tror ikke, det var ham. Nej, jo, det er ham, det er ham. Bare lige, hvor vi gjorde verdens mest nederen taktik over for ham der. Ja, vi tog bare vores svær, og begge to, og så stod vi... I starten stod vi bare tæskede på begge to, der var sådan 2-2. Men de havde syge svære arme, så vi stod bare... Au. Men vi havde heldigvis taget vores en splash potion of strength på. Og så havde jeg kun et charmless 3 svær. Og så... nej, det er ikke os, der er så dumme at lave splash potions. Bare roligt. Nej, det var en, der var der. Vi skal lige sige, at vi er ikke dumme. Nej, det er vi sgu ikke. Vi fik dem. Og hvis vi laver, og hvis vi skal have potions, så drikker vi dem. Så lægger vi den ind i chesten, og så skynder vi så over i pvp. Ved du, Niklas, jeg tror faktisk bare, at vi skal samle noget guld, og så lave de her guldrødder om til Golden Carrot, de er med der 50 gange mere. Gør de? Ja, de er med der 3. Holy shit! Så kan man bare lige... Jeg har noget guld. Så det er spidt. Jeg har guld med store guldrødder. Jeg har 51. Okay, så kom, bare kom med det. Det vidste Natasha sikkert godt, tror du ikke? Nej, det gjorde hun faktisk ikke. Hun gemte det bare. Ja, jeg har da gemt alt mit guld uden nogen som helst grund. Jeg mener, altså, det vidste jeg jo godt, det her, altså. Så skal vi fandme op og lave gulerødder. Nå, men hvor er det vi kom fra? Nå, vi stod bare og slog på dem. Og grovte sammen en af døde, de pludselig sagde bare, yes, så kunne de se, jeg havde fået svær og noget armor. Så jeg tænkte, det lyder sgu da spændende. Så prøvede jeg lige at... Og hvem var det nu, der stod og beskyttede Oliver, imens han lige sad og tjekkede sin inventory? Det var selvfølgelig mig. Ja, vi er meget nægget, hvis vi samarbejdede så godt sammen. Og man slipper jo ikke væk fra at stå og beskytte en, protect en. Det slipper man jo aldrig godt væk fra. Ja, fuck, når man laver Golden Carrot, så er det ikke bare gulerødder, så gulerødder. Guldrød og så golden ingots rundt om. Ikke? Det virker bare ikke. Men så er det golden nuggets. Nå, er det sgu rigtig golden nuggets, man. Fuck, man, så er det fandme grine med guld, altså. og så mig og Oliver. Han stod jo og tager sin inventory, og man slipper aldrig godt væk fra at stå og beskytte en sin venner mod sådan en svær, der nok er mega sindssyg. Det slipper man jo aldrig nogensinde godt fra. Så hvad ender det med, at jeg gør? Jeg dør. Da, faktisk var det ikke det, der skete. Det var langt fra det, der skete. Det skete, da jeg fandt sværet, og stod vi så og kæmpede, så løb du tør for armo, og så døde du, og så kom du ind og kæmpede videre, men så faldt jeg ud af... Nej. Jo, prøv at høre. Nej. Prøv lige at høre, Niklas. Det, der skete, var, at vi stod og kæmpede, så stod jeg og kiggede på sværet, så kæmpede du imens jeg kiggede på sværet, og så døde du. Ja, nemlig. Og så bagefter, så fandt jeg så ud af, at det var et godt svær, og så stod jeg og kæmpede, så gav jeg Niklas sværet, og så fik jeg ham til at løbe og gemme sig. Mens jeg stod og kæmpede mod ham. Og holdt ham væk fra Niklas, mens han havde det syge svære. Og så ventede jeg på, at jeg kunne skrive op pvp. Ja, og det kunne han så på et tidspunkt. Og så havde vi det syge svære. Det er også det, jeg siger, man slipper aldrig godt væk fra at beskytte ens smitter og lige tjekke sin inventory hurtigt. Åh, jo. Det gør man jo ikke, og det var derfor, at jeg døde, og så skynder man derned, og så slår ham lidt igen, og så dør jeg lidt igen. Så løber jeg derned, slår ham lidt igen, og dør jeg, og... Ja, det blev han ved med, indtil jeg bad ham om at tage fat i sværet. Ja, og så finder Oliver så ud af, at han havde det der svært, og så tog jeg sværet, løb over, og bare løb og gik i helt panik over, fordi jeg havde sådan sygt svært og intet armor på. Så jeg løb og gik i panik helt vildt. Og Niklas han var kommet til at slå ham en gang. Og det var et uheld, og derfor der står, du er i PvP-combat, du kan ikke gøre noget, før det er bla bla bla.
Og så prøver lige, når det er jeg i PvP combat, så dør jeg. Ja, allerbedst her i fængsel. Ja. Det sjove er, ham der vi kæmpede mod, han dør selvfølgelig ikke, når en PvP diver. Nej, det var en anden vi kæmpede mod. Ja, men eksempelvis, ja, der var en vi kæmpede mod, hvor det skete. Her, Niklas. Han lever og lever og lever, og han kommer bare rigtig god vej med det. Men altså. Det var så fucking unfair, men. Men vi fik sværet efter kamp og taktik af helvede til. Mm-hmm. Vi mistede desværre noget armor og noget svær, men det var det værd, for det der svær der, det sælger for 30 millioner. Og jeg kan lave armor snilt på 2 minutter. Ja, fordi Oliver er en rigtig god enchanter, mand, hvis I ikke vidste det faktisk. Enchanter og potion, det er faktisk det ene, to af de ting, jeg er bedst til. Jeg er god til redstone. Ja, Nielsen er mere sådan redstone og mekanik, mand. Jeg er mere, ja, altså enchant, potion, også en smule mad, mand. Og Natasha, hun er... Hun er en gold digger. Sådan en, der får andre til at lave arbejdet. Det er Natasjas speciale liv, hun er. Og det er ikke engang noget, jeg siger for sjov, det er helt seriøst, det hun gør. Hun sad derovre på et tidspunkt, hvor hun lavede, jeg ved ikke, hun... Jo, hun har den der Iron Wall derovre, ikke? Ja, hun sad også på live, ja. Halvdelen af tiden, men hun sad også på et tidspunkt, bare sådan arbejde. Lige nogen af jer gider gå ned og hakke noget iron til mig? Så, nej, det gider vi for helvede ikke. Jeg har allerede hentet halvdelen af ressourcerne til mig. Ja, men og så sad hun lige pludselig bare spille iPad, så bare sådan, jeg håber, I har hentet iron til mig. Nej, det har vi fucking ikke. Ja, I håber forhåbentlig, jeg har hentet det fucking iron til mig. Nej, jeg vil ikke få hentet noget fucking iron til dig. Kom og arbejde, mand. Og så var der og skrev på Facebook, bare sådan, altså, I kan sgu da godt have hentet det. Jeg kunne fucking røv, du kunne have lade være at sidde på den fucking flade røv og spille iPad. Og hvad var det nu lige, hun sagde? Altså, jeg har hjulpet dig, Niklas, med at skaffe kul. Nej, hun stod sådan, jeg har skaffet alt det fucking træ. Og sagde så, nej, det har du ikke, Niklas, jeg har skaffet træet, mens dig og Niklas var ned og hente kul, som du skulle have brugt. Ja. Og det er ikke engang løgn. Niklas, jeg har brug for dig herovre. Hvad? Jeg har lavet en blok, og jeg kan ikke smadre den. Hvorhenne? Lige under. Lige over ved mit blok? Ja. Jeg kommer, du må ikke smadre lapisblokken, det kan jeg ikke lige. Stop med det. Sådan er. Her, Olli. Kan den? Tag den. Men det har været en lille kort visitor. For alt det her, hvis I vil sådan se os spiller eller sådan noget, må I gerne ændre og skrive det. Eller kan det være, at vi bare lige pludselig bare sådan sidder sådan og tænker, er det måske ikke om det, så kan I sidde og kigge på, og så kan vi sidde og mine, og så kan vi sidde og kæmpe PvP, og kan I se os hacke, og se alle de andre hacke. Og og det bliver nok måske, det er forskelligt, hvad vi har lyst til. Nogle gange der bliver måske en 50 minutters lang video. Ja, så klipper jeg den nok. Det tror jeg også. Og nogle gange der bliver måske en fucking 5 minutters video. Ja. Og bare lige som I nok finder ud, har fundet ud af den her video her, så begynder vi at putte intro på det, og tænke mig at prøve at se, om jeg godt lige kan få gjort hele tiden. Og det har Niklas heldigvis hjælpet mig at tænke sig at hjælpe mig med. Ja. Fuck, hvad er det for noget lortefjernsyn, jeg kører i baggrunden? Det ved jeg sgu da ikke køre. Fordi at jeg har sagt til Oliver, at han lige skal lave en account inde på noget, og så sende mig filen derindefra. Og så sagde jeg nej, jeg gør det sgu bare selv, for det tager mig egentlig ikke så lang tid mere, fordi jeg har fået bedre net. Ja, så vi får det gjort. Og jeg skal lige have en tår Jolly Light. Intro fremover, og hvis Oliver han ikke magter at lave en intro, så har jeg tid. Tror jeg. Det kommer an på, hvad der sker. Hvis jeg lige dør, så tror jeg ikke, jeg har tid mere, Oli. Nå jo, masser af tid. Men vi kan da godt måske lave en episode. Hold kæft, der er ikke nogen til. Er hun online? Der er sgu da masser online, ingen skriver. Ja, altså, det her, det plejer jeg ikke at ske inde på en dansk. Det sker køn. Aldrig. Og at der er nogen online. Det kan jeg ikke se. Og vi er faktisk forholdsvis høje rang, vil jeg selv sige, fordi vi har aldrig brugt ægte penge inde på den danske prison. Nej, og jeg var så fucking heldig i starten, ikke? Der sad Niklas og Natasha, de har spillet et stykke tid, så stod bare sådan, hej, jeg er noob. Og stod de bare og kastede alle mulige ressourcer til mig. Så lige pludselig kommer der en her, hej, så kastede jeg mig lige sådan en fucking super pickaxe der. Så bare, brrrr, helt lortet. Og jeg slår lige med mikrofon. Fjern. Så sad jeg lige forklaret videre. Så fik jeg sådan en pickaxe der, så jeg var bare meget bedre end Natasha og Niklas jo. Så det bare sådan, så kom jeg lige pludselig bare op, og nu som I nu kunne se, så var Niklas... J, og jeg er K, det vil sige, at jeg er et level over Niklas. Fordi jeg fik den super pickaxe, og vi, jeg har en super pickaxe, og nu har Niklas også en super pickaxe, ikke Niklas? Mhm. Nej, har du en super plus egentlig? En super plus pickaxe, 20 enchant eller effektivitet, og så unbreaking 100 og 24
20. Ja, som I kan høre, så er Niklas også sådan en. Og her er Natasias. Og jeg har også en inde i min chest, som hedder Filbottens Pickaxe, fordi jeg beslutter mig for at kalde den noget. Og som I så også har kunne se, så prøver mig og Niklas at sælge to pickaxe, som faktisk er super pickaxes. Hvilket er de anden bedste, tror jeg. Nej, ikke anden bedste. Der er nogle pickaxe, der er bedre. Men jeg tror, den, den tredje bedste pickaxe, der er eller sådan noget. Tæt på i hvert fald. Er det ikke? Ja, tredje bedste, fordi måske der er ikke... Måske fjerde, man ved ikke, om jeg har lavet nogle julepickaxe, ligesom de lavede julesvær. Vi kender ikke rigtig alle pickaxe, sådan. Vi kender... Jeg tror, der er noget, der hedder en titan pickaxe. Og så er der en super plus pickaxe, som vi har. Og måske en jule pickaxe, der så kommer før super plus pickaxen. Og så en... bare en super pickaxe. Jeg prøver lige at komme ned til ham der YP eller andet, der står sådan, hey, der er nye ting. Okay. Er der det? Det skriver en person. PHYP. Det er i gang med at lave cookies, de har vist fået en ny pris, eller er blevet rykket. Er det en god pris, der er blevet rykket ned? Det aner det ikke, altså. Han sælger endstone nu. Gør han det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20 millioner. Netherboard sælger han nu også. Et stykke for 1, 2, 3, 500.000. Har to skil. Nå, skal jeg kunne klare. Men ham her, han har faktisk været en af de bedste. Han har også kastet alle mulige ting til os. Fedt drop og sådan noget pis. Ja, YP. Ja, det er ikke ham der, men det er faktisk ham, jeg har købt sand i dag. Ham der, det er vist hans end på netkær. Craft Max? Ja. Okay. Cat Max. Hashtag gay. Det er ikke en dreng. Det er da sgu da Max. Cat Max. Ja, det er en dreng. Nej. Det er en fucking dreng. Det er en person om pigeskin. Cat Max, er du en dreng? Nok lidt juice bag, sorry. Nej. Okay. Kun ikke se skin. Jeg ved ikke for at være ond, jeg kunne bare ikke se skinnen. Douchebag. Så det kunne lige så godt være en dreng for mig, altså. Og hvor er du henne? For mig er jeg faktisk selv en pige, prøv at se. Og hvor er du henne? Jeg er heroppe. Skal vi prøve at vise vores miner? Ej, skal vi prøve at vise alle miner? Vi starter fra, prøv med. Vi starter fra, som kan se her. Bøsemine. Rigtig bøsemine. Så her, der er bøs, og der er bøs, og der er bøs, og der er bøs. Og for at rank up, der er 20.000. Og det er jo ingenting for mig og Oliver, kan I nok se. Jeg har 59 millioner, så. 91 millioner. Ja, det er sådan, har lidt mere, fordi jeg skal købe alt det der fucking sand. Men det her, ja. man faktisk har hen for at få 3. Med mindre man har en træfarm, ligesom mig, Niklas, vi begyndte at få. Yep. Her er det 50.000 k, det er C, lort, lort, lort og lort. Men mindre du skal have kul, så er det okay. Nej, det her det er B, det her det er B. Nå, det er B, ja. Og C'eren, nu. Åh, 2 sekunder. C. Den her, den begynder så at blive lidt bedre. Der er diamant, der begynder diamant at komme, det er sådan lidt, det er okay, i forhold til os, lort. Men, der er det her rum her. Der er så det her rum her, som man ikke altid bruger, fordi det er en charning-rummet. Det er der, hvor vi laver alle vores armor. Det er der, hvor vi laver armor, svær, helt lort, ikke alt det OP, vi har. Men det er, men noget af det, som vi normalt faktisk har brugt, når vi kæmper. Og som faktisk stadigvæk bruger at kæmpe. Ja, skal vi prøve at gøre det? Ja, det. Boom! Så begynder det her. Nu begynder der at ske lidt mere. Ja, nu sker der lidt, nu sker der lidt. Det er et fremskridt. Jeg skal lige have en tår til Oli, for fanden min hals, den bliver tør. Det er nok, fordi jeg snakker så meget for første gang i lang tid. Der er jern, og der er guld, og der er diamanter, og der er iron ores, og der er netherrack. Så hvis der er nogen, der spørger, om I ikke vil købe netherrack pisse dyrt, så lad være. Yep, det er røv. Jeg overvejede faktisk, at jeg fik det, jeg troede det var godt. Men lad os se. Her, der begynder der lige at ske lidt mere der. Og så begynder der lige at komme emeralder. Nikke, så kommer den 2 sekunder. Jeg prøver at tage hen til ham, der er Rasmus der. Du kan lige prøve at forklare lidt om, hvad der sker. Der kommer emeralder, pumpkins og glowstone. Holy shit, det har vi sgu da ikke vidst om. Var det det? Ja. Nej, så er det ikke så dumt, og det er ikke så sindssygt igen, som jeg tror. Det er ikke engang løgn, vi troede ikke, der var glowstone. Vi har ikke troet, at der var glowstone i fucking... Vi sad bare og tænkte, det er da fucking sjældent, det er det faktisk overhovedet ikke. Så glowstone-prisen, den trækker vi lige hurtigt fra. Men derfor kommer det stadig til at koste
7, 14, 21 millioner at lave tre flasker, hvilket betyder, at vi også skal have lidt profit, så det er derfor, den bliver sat op i profitten. Og det koster det ikke engang, fordi hvad er sådan en blazepowder? Ja, plus blazepowder, men det er ikke, men nu, og netherwarden. Men det, i forhold til, hvis man tænker lidt over det, vi har det. Det var vist en god idé, vi lige hurtigt tog sådan en lille kig i minerne. Ja, det er sgu da fint nok det her, altså. Men nu har vi jo rigeligt, så lad os hoppe videre. Ja. Så er vi i F. Nu begynder der at ske sådan lidt mere. Ja, nu går det med guld og sådan lidt, men stadig røv. Her, nej, vent lige. Nå ja, det her, du har en god ting her. Pachachacha! Golden apples, som er 100% nødvendigt, hvis du skal ned og lave pvp. Du skal ikke bare komme ind. Ja, nu har jeg lige købt en string potion, så kæmpe. Tag i hvert fald en stack æbler med dig. I hvert fald en halv stack, mindst. Ja. Fordi nej, hvor er de nødvendige. Hvis du lige pludselig løber tør for regen, så bliver du bare wrecked på 2 sekunder. Og du skal ikke tro, at jeg går bare ned og så kæmper lidt, og så skriver wap pvp. Nej, hvis du slår en, så er du i pvp combat. Så kæmper du, indtil du dør. Yep. Eller indtil du vinder, og så løber du og flygter, indtil du kan, indtil du skal skrive, så står der nede i chatten, du er ikke længere i pvp combat mere. Yes, så kan jeg komme væk med lootet. Så det kan vi prøve at vise den senere, hvis vi lige pludselig får lyst til at tage, vi kan prøve at se, om der er nogen i pvp bagefter, når vi viser den det hele her, ja. Og måske lige tage en tur dernede. Okay. Nu sker der noget rigtig, rigtig godt her, lige her. Nu sker der gule og røg, ja, hvilket betyder, at vi kan lave mund til golden carrots. Som andre måske har haft tænkt over, men måske ikke har tænkt over, men nu ved I det i hvert fald. Og her, der sker der lige nøjagtigt det. Der kommer der diamantbloks. Nej, ikke her. Jo, lidt. Nu bliver det expensive. Men det er her, hvor man XP miner. Det er her, hvor man XP miner. 100%. Fordi det er her, hvor alle XP'en gemmer sig. Stort set, ja. Vi kunne måske også godt gøre det i F. Men hvis vi kigger i F, der er det lidt mindre halvøjet, der er lidt mere i G. F, det er slet ikke godt nok. Nå. Den her, det var en af de miner, jeg nok sprang hurtigst over, eller var det... Jeg tror faktisk, det var G, jeg sprang hurtigst over. Det var bare sådan... Færdig. Her er et lortecrafting table, som måske... Enchanting table, som måske kan komme op på 20-30% eller sådan noget. Eller 20-30 enchant level højst. Jamen 30, det er sgu da også maksimum. Nej, 20, mener også 20, sådan 15-20 stykker. Da den ikke har særlig mange bøger, så det er den til... Så jeg forstår ikke, hvorfor den er her, så den store, den er i C, men altså... Det er nok fordi, de tænker, at det jeg vil. Nå, byt videre. Oh. E. Upp. ABCDEGHI. Der begynder at komme diablocks. Der er diablocks. Den her har jeg sættet fast i utrolig lang tid. Og den her, den hoppede jeg også hurtigt videre i. J. Ja. Det er der, hvor jeg er nu. Det er J. Ja, man skal bare se den. Her er Niklas nu. Her er masser af redstone. Og så kan jeg gå op til kåre sammen med Oliver. Ja, og nu forlader jeg Niklas. Farvel. Cool. Hvor I 100% kan se 50 gange mindre redstone. Men Niklas, der er nok 60% af alt det, han har redstone. Her er der måske 40-45%. Det er også derfor, man bliver pissure. Det er også derfor, mig og Oliver, vi har fundet på en taktik og lade være med at tage redstone. Ja, og den fortæller vi ikke om. Okay, den fortæller vi om. Det var sådan en tændstak, måske diamanter, og så bare blande den over hele din inventory, bare sådan et hver sted, og så samler du kun det. Eller så blande lidt emerald og diamant og sådan lidt guld også, måske. Hvis du gerne vil have det, jo. Og så kan I huske her, det her det er bare nogle, hvor man kan sælge det her. Der er nogle steder, hvor man kan sælge det for 50 gange mere. Så vi måske så ved ham der YAP, der kan man sælge det for 1,2 millioner i stedet for 300.000. Men mig og Oliver, vi har et bestemt sted. Vi har et bestemt sted, som jeg ikke kan huske, hvor er. Rasmus. Det er rigtigt. Jeg tror faktisk, at ham der YP, han er lige så god. Lad os prøve. Det kan vi lige prøve at tage tjek på. Jamen, det er vi. Nu prøver vi altså. Nu okay, jeg kan huske, hvad han hedder. Han satte sig. Det var ikke det rigtige. Fuck, hvad nu han hed? Nej, han ville gemme det et eller andet sted. Rasmus. Ja, det er Niklas' assistent. Nå, vi slår YP 17. Ja, hos ham. Au. Diamant eller emeraldbloks. I to sekunder, det er klar. Sådan der. Niklas?
Der er 6 nuller bagved det første tal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Min, det her så stiller jeg det for 100, nej 1.250.000. For emerald? Ja. 1.800.000. Der er Niklas så lidt bedre. Diablocks, dem er jeg meget i tvivl om. Er det 1.15 herovre? 1.15? Ja. Lige nok det samme. Her der stiller han så også guld. Nej, det kan man desværre ikke her, så det er nok der, hvor man skal tage over, at du kan sælge sit guld. Det koster det 650.000 at sælge den. Hvilket er rigtig godt. Ja. I over hvordan der står, man sælger guld for en cookie, altså. Ej, okay, det er løgn. Det er cookie, det tænker for meget. Det er bare lige et eksempel, men det er ikke et dårligt eksempel herinde. Fordi man er vant til sådan noget, sådan noget som normalt survival, ikke? Der er cookie jo fucking bare lort, lort, lort. Den danske person ikke lave sjov med cookies. Se, nu er jeg i PvP her. Der er ikke en eneste mand her i PvP. I kan se, der er sygt mange inde på serveren. Skulle der være? Der er rigtig mange. Men det kunne lige så godt lyve. Der er ikke nogen i PvP i hvert fald. Men det her, hvor man kæmper og battler. Niklas, han gik bestemt og gemme sig i den der hule, og står og kæmper derovre. Eller løber man bare rundt i cirkler, det kan godt være, jeg kan ikke huske det. Måske. Men det her, der var Niklas, vi har været at kæmpe alle vores slag. Vundet, tabt, røget i fængsel. Der har vi en mand. Hej, The Will. Sig hej til YouTube. Sig hej. Ups. Sig hej til YouTube. Hej, YouTube. Vi er de danske. Hej. Er der hej? Er der hej på YouTube? Er der hej? Hvorfor er der hej i søgeren? Spændende. Se, der kommer Magnus. Kæmp. Åh. Kommer ud. Back. Han gik. Taber. Nå, men det er i hvert fald, jeg tænker lige, hvor lang tid der er gået, fordi her kan jeg godt gå ud af igen heldigvis. Der er allerede gået 37 minutter. Så vi stopper faktisk nu, tror jeg, men så vil vi bare lave en tid for sjov. Er du med på den? Mhm. Så vil vi sige tak, fordi jeg har set med på den her intro til, hvordan man spiller en fed prison, der er en kælling. Jeg vil bare sige, farvel.